Vesterborg Efterskole blev oprettet sommeren 2008 og har plads til 63 elever. Skolen tilbyder undervisning til elever på 8., 9. og 10. klassetrin. Jeg hedder Hassan Tamat. Jeg går på Vesterborg Efterskole. Før jeg kom til Vesterborg Efterskole, så mit faglige niveau det var meget lavt. Jeg klarede mig ikke så godt i skolen. Jeg havde ikke så mange venner, jeg kunne gå rundt med, så videre. Men efter jeg så besluttede mig for at tage til Vesterborg Efterskole, så skiftede det på en måde rolle, at mit faglige niveau begyndte at stige markant på grund af lærerne, på grund af sammenholdet her på skolen, og at man ikke bliver kritiseret så meget på grund af den man er, og man kan være den man er på Vesterborg Efterskole. Skolen er omringet af Lollands smukke natur med åbne marker og en stor sø i baghaven. Skolen ligger i Vesterborg, ca. 10 km fra Nakskov. Vi er en lille boglig skole, der lægger vægt på faglighed. Samtidig arbejder vi også på at udvikle elevernes sociale kompetencer. Vi sætter fokus på, at eleverne får viden og kompetencer, der gør dem i stand til at møde andre mennesker og kulturer på en åben og tolerant måde. Vi kræver ikke, at eleven er bogligt dygtig, men at hun ønsker at deltage aktivt i et sjovt, udfordrende, forpligtende og krævende skolemiljø. Skolen er åben for både drenge og piger fra enhver etnisk herkomst. Jeg hedder Mehmet Ali Kızılkaya. Jeg går i 9. klasse, og jeg har gået her siden 2010. Jeg begyndte i 8. klasse. Og det har været meget en livs største oplevelse. Det klogeste mine forældre har gjort, det er at sætte mig henover, hvis du spørger mig. Og jeg har haft en masse gode venskaber, siden jeg begyndte her. Det er ikke bare et venskab, det er en stor familie. Vi ser hinanden hver aften og dag, og det er meget imødekommende personer, jeg har mødt. Dansk, matematik, engelsk og tysk er obligatoriske fag for alle. I disse fag udbyder skolen en times ekstra undervisning ugentligt. Obligatoriske fag udover de ovennævnte er historie, samfundsfag, geografi, biologi og fysik og kemi. Under den daglige lektielæsning i stilletimerne tilbyder vi lektiecafé, hvor eleverne har mulighed for at få hjælp til dagens lektier. Alle skal deltage i fællestimer, temadage og andre fællesarrangementer, samt have mindst 2 ugentlige lektioner i et af valgfagene. Vi tilbyder valgfag inden for fodbold, Wing Chun, billedkunst, vandkunst, Lego Mindstorm, musik. Udover almene valgfag tilbyder vi modersmålsundervisning i tyrkisk til de tosprogede elever.
Vesterborg Efterskole er en skole, som er stiftet i år 2008. Vesterborg Efterskole er en meget boglig relateret skole, hvor man lægger vægt på de faglige færdigheder, blandt andet dansk, engelsk og matematik. Vi er i gang med vores 4. undervisningsår i år, og i år har vi som noget nyt tilføjet nogle valgfag i skolen, som er sportsligt relateret. Det vil sige, at sådan, eleverne også kan komme ud og bevæge sig lidt, end at bare være boglige og sidde i klasse. Vi har i samarbejde med den lokale befolkning oprettet en fodboldklub, hvor vi spiller på en lokal klub. Og samtidig har vi også oprettet en Wing Chun klub, hvor vi har en træner, som kommer fra den nærliggende by og træner vores elever på skolen.